høje knæløft. Shit, en udsigt, mand. Godmorgen. Godmorgen. Så er det første hele dag i Bangkok. Nu der går vi faktisk lige ved vores hotel, hvor der er sådan en skole. Jeg tror kun det er for piger, for vi kan kun se piger, og så er de alle sammen de samme uniformer. Det er de samme sko, de samme lederdele. Klokken er 7:30 om morgenen, og vi er lidt jetlagt. Det er derfor, vi stopper så tidligt. Ellers plejer vi ikke at stoppe så tidligt. No, thank you. Nu skal på sådan en 3 måneders Asian-tur, hvor vi så har tænkt os at se, om vi kan vlogge lidt. Det er så godt. Nu er vi egentlig på vej ud for at finde noget morgenmad. Så skal vi ud og se en masse templer i dag, hvilket bliver mega godt. Så er vi sgu fandme i Thailand. Ej, det ser fandme også lækkert ud, det der. Ej, det ser faktisk ret cool ud. En lille vaffel til 2 kroner stykket. En lille morgenmad, snack. Der er ikke nogen turister her, det kan jeg godt lide. Det er faktisk de eneste. Resten er bare thailændere, der skal have morgenmad. Jeg tror, det er derfor, det er så billigt. Fordi det der, det var jo ikke uhørt billigt. Vi vil lige prøve den her. Det er sådan en thai-te, vi købte for 3 kroner. Er du klar? Ja. Ej, den er speciel. Smager godt, men så kommer der sådan en lidt mærkelig stærk eftersmag. Eller ikke sådan stærk, men sådan en... Det smager asiatisk. Det har en meget speciel smag. Det synes jeg også. Jeg har fundet et meget lokalt sted at spise morgenmad. Det her køkkenet er. Og hun laver vores morgenmad. Det ser meget lækkert ud. Så sidder Laura her, så sidder der bare folk her. Jeg er jo lidt mere sart end Frederik. Jeg synes ikke, jeg er meget sart, siden vi er her. Men hun tog lige de der risnudler, så sagde vi, at vi gerne ville have de der tykke. Så tog hun bare lige med fingrene og puttede dem ned i. Så det er meget spændende. Jeg får sådan en kæmpe skål med sådan nudelsuppe og kød og sådan noget. 12 kroner. Så er det heller ikke betalt. Nu er vi kommet til det første tempel, som er, ja, det hedder Wat Phra Suthep. Der er kraftedeme flot. Er det ikke rigtigt, Laura? Jo, det er helt sindssygt. Frederik, hvad laver du? Frederik? Jeg lever mange kultur. Men prøv at se alle de flotte buddhaer, Der er seriøst så mange buddhaer overalt. Og så er jeg allerede rød i ansigtet. Ja. Ej, jeg sveder så meget. Det er helt sindssygt. Det er så varmt. Nu sidder vi på sådan et lille sted, hvor vi lige skal have sådan en mango smoothie, og vi lige spise noget vandmelon, og så er vi på vej hen til det næste tempel. Står der på Google Maps, at vi skal den her vej, og står der bare sådan en direkte vej, som om der er en bro. Der er så en lille færge. Det koster så 1 krone per person. Jeg ved ikke, om jeg har råd til det. Kæft, hvor er det sjovt. Det gynger fandme. Okay, nu skal vi op, og der er sådan nogle trapper, så vi kan komme helt herop til det her tårn. Så det bliver lidt hårdt faktisk. Høje trin-agtigt. Det er i hvert fald en god numse-workout, det tror jeg helt sikkert på. Og ben. Hold da kæft, prøv lige se den der trappe. Ej, fuck, jeg føler, jeg laver høje knæløft eller sådan noget. Shit, mand. Au. Jeg synes allerede, mine ben syrer lidt. Ej, man må ikke gå op her. Jeg tror ellers, det var det, vi gerne ville. Frederik, du er nødt til lige at vente på mig. Det er altså virkelig varmt, men det er virkelig rart, men meget varmt. Men i forhold til, at det er regnsæson lige nu, så er det jo sygt godt vejr. Altså, det vil regne lidt her kl. 16, men det er sådan 3 mm, og så vil du stoppe igen. Det er meget fint, at vi går derop. Jeg vil faktisk indrømme, at jeg er måske en lille smule skuffet over det her tempel. Det er ikke sådan stort, men det er også fordi, der er meget, der er under renovation lige nu. Så jeg tror måske, jeg synes, det andet tempel var lidt mere spændende og lidt flottere. Er du ikke enig i det?
Nu er vi på vej tilbage til hotellet. Det var egentlig meningen, at vi skulle se The Grand Palace, men der var vildt mange mennesker, og det er der sikkert også de andre dage, men jeg tror, vi besluttede i hvert fald at tage det en af de andre dage. Der er cirka lige 20 minutters tid herfra, så tror jeg lige, vi går i 7-Eleven. Det ligger lige ved siden af vores hotel. Vi køber et eller andet frokost. Det her er ikke den største 7-Eleven. Den er ret lille i forhold til andre, men ligger lige ved siden af hotellet, så det er rigtig fint. Den her? Ja, meget populære de der. Okay. Hvad med nogle drinks? Eller en cola kunne altid godt være trængt lige nu, men jeg ved det ikke. Sådan. Så er der bare frokost. Vi skal lige ned i receptionen og bestille en tur til Floating Market i morgen. Og så skal vi have bestilt en bowl, fordi så skal vi til en Lumpini Park. Og så skal vi hen på sådan en skybar. Vi kom til Lumpini Park. Åh, ja. Ej, jeg fik et kæmpe chok. Jeg skulle da ikke se den. Jeg troede kun, det var dernede i bærnet. Den kigger på mig. Shit, hvor er der mange etager. Det er da helt crazy. Men det her er så også et hotel, vil jeg også gætte på. Ja. Så. Table for 20. Shit, en udsigt, mand. Det var vildt. Vi sidder på en scooter-taxa lige nu. Og jeg tror ikke, man må sidde 3. Men det er fucking scary. Vi vil prøve det. Vi skal sidde sådan her en halv time. Ej. Mor, du må ikke følge med lige nu. Vi overhælder bare alle, og jeg bliver ramt ned alle gange. Hold kæft, hvor kører vi stærkt. Vi kører. Der er ikke meget plads her. Nej, det kan han ikke. Kan han komme igennem her? Nej, Frederik, pas lige på din knæ. Pas på din knæ. Øj, der er vi skal lige i vognbanen, når der er brug for det. Very nice. First time, number one. Hvad synes du om oplevelsen? Det var den sygeste experience nogensinde. Altså, man kan sige sådan, man kommer meget hurtigt rundt. Det var sådan, de kører bare igennem alle biler, og der er fucking meget kø. Altså, vi brugte en time på at komme derhen tidligere i dag med bil, og vi brugte 20 minutter på scooteren, ikke? Og så sidder vi lige og fundet sådan et hip sted og får noget aftensmad og en lille Pepsi.